Velkommen til den her præsentationsvideo af Nikasa N3. Mit navn det er Hjalmar, og det her det er Nikasa N3. Hvis vi tager et nærmere kig på Nikasa N3, så tager vi faktisk et kig på en utrolig elegant robotstøvsuger, hvilket ikke er typisk det man ser for robotstøvsugere, der har den her selvtømmende tank. Den er inspireret af skandinavisk design og vil passe ind i de fleste danske hjem. Hvis vi tager et nærmere kig på selve robotstøvsugeren, så er det der værd at bemærke først, det er den LiDAR-sensor, som sidder ovenpå, hvilket betyder, at den mapper hele dit hjem, så du senere kan kontrollere robotten heri. Samtidig med LiDAR-sensoren, jamen så har den også Object Detection, hvilket betyder, at hvis du sætter en forhindring, som den ikke har set før, så vil den måske køre på, men bare bemærke det med det samme og køre udenom igen. Hvis vi tager et kig nedenunder robotten, så kan vi først og fremmest se, at den har en sidebørste, hvilket gør, at den kan komme helt tæt på væg og hjørner. Samtidig så har den også en børste her i midten, som gør, at den kan tage de helt tunge typer snavs, og f.eks. også de svære typer som hundehår. Hvad angår støvsugning, så har den en sugekraft på op til 4000 PA, hvilket betyder, at den kan tage de helt tunge støvtyper og sten blandt andet. Hertil så har den selvfølgelig den selvtømmende tank, som den kører tilbage i, og der siger man, at den har omkring 100 timer før, at den skal tømmes. Så kan vi også tage et kig på det, der også følger med, hvilket er den her moppefunktion, hvilket egentlig betyder, at den kan køre rundt og støvsuge og moppe samtidig. Hvad angår batterilevetid, så kan den køre i op til 320 minutter. Og hvis den har gang i en rengøring, der er større end det, jamen så kører den tilbage til dockingstationen, lader fuldt op, og så kører den tilbage der, hvor den slap sidst, og gør rengøringen færdig. Rengøringen, det er noget, du kan sætte via appen. Her vil du kunne sætte en timer, så den kan køre mandag, onsdag og søndag for eksempel. Og at du kan sætte, at den kun gør rent i visse hjem, eller at den kun støvsuger en dag, eller mopper en dag. Så at den egentlig bliver så fuldautonomisk som overhovedet muligt, hvilket egentlig også er ideen med at have sådan en automat her. I appen, der vil du også kunne sætte no-go-zoner, så at du kan sige, at der er et børneværelse, den ikke skal køre ind på, eller den ikke skal køre over det her gulvtæppe, eller noget i den stil, så du egentlig får fuld herredømme over robotten. Med i pakken, der modtager du et accessories kit, som byder på 2 børster, et ekstra luftfilter og så 2 mopper, så du er godt kørende fra start af. Det var den korte præsentation af Nikasa N3. Hvis du stadig sidder med spørgsmål, så kan du enten skrive med Robert ind på vores hjemmeside, eller du kan e-maile os på info@robotstøvsugeren.dk, så sidder vi klar til at besvare spørgsmål om enten denne her model, eller nogle af de andre vi har. God dag!